Hej alle sammen, det er mig Gamer her, og velkommen tilbage til et nyt afsnit af The Isle hedder det. Og ja, som I kan se lige nu, så er jeg lige ved at kæmpe med det. Og det er altså to grunde. Det er et umme dyr her. Angreb mig. Som noget af det første. Lige da jeg kom ind, og det finder vi også eddermame ikke i. Oh shit. Oh shit. Okay, det er eddermame spændende der. Holy crap. Wow. Okay, det er eddermame PvP, så der gør noget det her. Det er da helt sikkert, mand. Holy shish kebab. Okay, jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg gør her. Jeg kan aldrig huske den her ene del her. Det er lidt noget. Wow. Okay, så krasser vi her igen. Holy crap. Ja, spændende alligevel. Okay, lad os da lige prøve at se, om vi kan tage et eller andet, der er lidt sjovere her. Okay, det er også hernede. Hvad står der her? YouTube Raptor Adult. Og hvad står der ellers? Der står T-Rex, yeah baby. Skal vi ikke være det? Er det ikke T-Rex, vi skal være? Jeg siger til dig, skal jeg have webcam på, eller ikke webcam på? Det må I lige prøve på kraft en tur. Og sådan noget. Hvis I nogle gange kan høre sådan en lille bimmer, eller noget, så er der altså mit Skype, der står åben. Jeg har nogle dudes, jeg spiller med en gang imellem sådan noget. Wow, fedt sted at lande. Og sådan noget der, så jeg har nogle af mine venner, der jeg sidder og gamer sammen med, og ja, vi er begyndt på noget GTA roleplaying. Det må I da lige give mig et lille besked om, hvis I kan lide at se sådan noget halløj der, så må I da gerne fortælle mig det. Om det er eventuelt noget, jeg skal livestream på et tidspunkt, det kan måske godt være. Men nu må vi i hvert fald lige se, hvad de andre de siger til det. Nu er vi i hvert fald tilbage til The Isle. Jeg har fundet ud af, at der er faktisk mange af jer, der godt kan lide de her games, og jeg vil snakke den. Efter hvad jeg har fundet ud af, jeg er vist nok den eneste dansker, der sådan rigtig spiller det her spil her. Så hvorfor ikke give jer, hvad I gerne vil have? Selvfølgelig, det fortjener I da. Det fortjener vi alle sammen. Okay, jeg tror bare, adios. Ja, der kommer en. Åh, du er syg hoved. En kæmpe benede. Dino, mand. Jesus. Går der væk med dig. Jeg sidder lige og spiser. Jeg gider, hvor du skrubber af. Langbenede. Ape, mand. God damn. Okay, kan vi spise eller hvad? Sådan der, tak skal du have. Hvad er det der derovre? Sådan lige under mit hoved. Ser der lidt underligt ud, eller er det bare mig? Men nu må vi i hvert fald lige se, hvordan og hvorledes med det her. Jeg tror bare, det her det bliver et lille hurtigt afsnit. Bare lige for at fortælle, at jeg er tilbage igen og sådan noget, og hvad jeg har brugt min tid på, det skal jeg nok beskrive, eller skrive beskrivelsen hedder det. Og ellers kan I da godt hurtigt lige få et opsummering. Grunden til, at jeg ikke har lavet noget YouTube i den sidste måneds tid og sådan noget der, det er ganske simpelt, fordi jeg er hoppet over til. Okay. Jeg er hoppet over til Twitch, så der livestreamer jeg altså en hel del. Og der skal I selvfølgelig være mega hammerne velkommen, hvis I vil. Jeg livestreamer om torsdagen, og så har vi noget CSGO om søndagen, hvor vi er sådan nogle fælles streamer, der tager en dag ad gangen, eller en dag, eller tager over for hinanden, kan man nok kalde det på en nemmere måde. Tror jeg nok er lidt nemmere at sige. Der skal I i hvert fald også være hjertelig velkommen, eller ikke. Ja, hjertelig velkommen skal I da i hvert fald være. Det er helt sikkert. What in the freaking name of. Hvorfor? Okay, jeg tror ikke, jeg skal spørge. Er det også et attack, eller hvad? Ja, det er også et attack. What the hell? Der er en mand! Okay, ham kan vi så ikke gøre noget. Okay, flot. You're no freaking meaning. Og igen, I kan trykke på
1, 2, 3. 1, 2, 3, og hvad hedder det? 1, 2, 3, 4, og så F. Så kan I brøle og sådan noget der. Hvilket jeg synes er mega hammerende over, som man kan det. Ja, igen, jeg må faktisk ærlig om, jeg aner ikke helt, hvad det er for en server, jeg er kommet ind på. Et eller andet siger mig, det er et eller andet testserver. Wow. Et eller andet siger mig, min store rumpe. Okay, men mom. T-Rexes er ikke bygget til at gå ind i en skov. Det er da helt sikkert. Det er da hermed bevist. Det er da hermed bevist. Okay, er det bare mig eller? Okay, der sker ikke noget. Panik, panik, panik. Der må da være noget vand et eller andet sted. Eller er det bare mig? Det burde da være noget vand et eller andet sted. Altså, vi er dine, og vi skal have noget at drikke. Vi kan jo ikke bare trampe rundt her og se helt åndsfraværende ud, eller eller måske, jeg ved ikke helt, jeg ved det æder med, jeg ved, jeg aner det ikke. Skal jeg ikke kunne sige det. Men I må jo lige prøve at lægge en lille kommentarfelt, hvis der vil se meget mere, efter hvad jeg har fundet ud af, så vil I i hvert fald se ret meget mere af det her. Okay, et eller andet siger mig, at der ikke er en eneste jordisk chance for, at jeg på nogle punkter på det her map her finder noget som helst, der ligner vand. Et eller andet siger mig, at jeg på intet tidspunkt finder vand her. Lad os se, om jeg har ret eller ikke har ret. Hvilket jeg i og for sig tror, jeg har. Men lad os prøve. Prøv at se. Jeg elsker det her animation med, at de har lavet det her med tæerne på dyret her, eller på dinoen her. At de, hvad hedder det, folder sig ud og ind hele tiden, som det er. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Det synes jeg altså er super hammerende fedt. Hvad sker der egentlig, hvis man falder ned? Det kunne jeg faktisk godt tænke mig at vide. Jeg havde også overvejet, at vi skulle prøve at tage videre på det her Sorian. Det havde jeg også overvejet, om vi skulle prøve at lege lidt mere med. Som I kan se, så har jeg jo fået opdateret min computer en hel del efterhånden. Men der kommer større opdateringer til den på et tidspunkt. Okay, et eller andet siger mig, at der ikke er noget vand nogen steder her. Okay, fedt nok. Fedt. Lad os se. Men i hvert fald, det her det bliver kun en hurtig omgang. Det kan være, at jeg allerede slutter den nu. Det regner jeg lidt med at gøre, men nu må vi lige... Okay, det her er åbenbart kun en testserver. Det vil sige, at jeg har faktisk valgt den forkerte server. Det var lidt noget... Den gjorde det automatisk. Jeg ved ikke helt, hvorfor. Det plejer det her spil ikke at gøre. Men i hvert fald hurtig, hvad hedder det, hurtig opsummering, så er det i hvert fald, at der er blevet lavet en del om herinde. Nu for at man skal drikke og spise sådan noget, der er du nødt til at holde en nede. Førhen der var du bare nødt, der var det, kunne du bare tabe, så drak den sådan automatisk hele tiden. Men det gør den ikke mere. Men det ved jeg ikke, om det er noget fedt, eller om det er noget skidt, de har lavet. Jeg synes personligt, at det er noget mega fedt, fordi det giver ligesom lidt mere til det der, man ikke bare taber en gang der, og så kan du drikke. Det synes jeg i hvert fald er super hammerende fedt. Så om jeg tror faktisk ærligt talt, hvis jeg nu lige kan vende mig om en tur. Okay, ved du hvad, vi gør det herinde. Så tror jeg ærligt talt, at vi dropper den her. Så lægger vi den her, hvad hedder det, episode læg her. Så må vi lige prøve. På et senere tidspunkt, så laver jeg lige en, der er bedre. Så i hvert fald, igen, mega mange tak, fordi I skriver, at I vil se den her. Og I vil se mere af det her The Isle her. Det synes jeg, at det er jeg mega glad for, og det synes jeg virkelig er super fedt. Så i hvert fald, jeg nyder at lave de her videoer til jer. Jeg håber, jeg kommer til at lave endnu flere til jer efterhånden. Og sådan noget der. Men igen, jeg har også inde på Twitch, og der kører sådan lidt frem og tilbage. I hvert fald er jeg mega glad for det. Det skal I bare vide det. Det er jeg. Og ellers så, hvad det hedder, ja, jeg regner med, at jeg sådan hver dag vil prøve at lægge en video ud så vidt muligt. Og ellers så skal I være rigtig hjertelig velkommen til at gå ind på min Twitch-kanal. Jeg skal nok skrive
eller læg beskrivelsen i bunden af den her video her, så I kan gå ind. Og hvis I kunne lide den her og vil se mere af det her, så giv mig da pokker et like. Og eventuelt et subscribe. Tryk på den der lille klokke der, så får du sådan en notifikation om, hver eneste gang, når jeg går live og sådan noget der. Eller hver eneste gang, når jeg udgiver et eller andet, eller går live på den anden sags skyld. I hvert fald, mega mange tak, fordi I så med. Vi ses i næste afsnit.